Dansk Bilforsikring, det er Jan. Ja, hej, det er Torben. Jeg vil gerne have forsikret min vogn. Ja, hvilken bil er du tale om? Jamen, det er en helt almindelig Toyota Corolla 1,3 Genza fra 96. 96, okay. Er der noget udstyr på? Ja. Hækspoiler og sideskørter. Okay. Alpine CD-tuner med 4x60 watt indbygget forstærker, 6 X9 koaxil højttaler og magnat Powerball 3000 Bass Tubes, 20 tommer RC designfælge, dobbelt 12-part bagporte, krom Fabia HP baglygtesæt, 2 Rocket Launcher flammekaster, Modern USN hangarskibsdæk suringsbeslag, Nasus katapultsæde til FA18, F16 jetmotor med 125.000 hestekræfter og in-screen entertainment system med Xbox og PlayStation 2 samt akvarie i bagsædet. Hvad var det, du sagde med den der CD? Vild med råd med biler? Godt, T. Hansen har Danmarks billigste reservedele. T. Hansen. Autoudstyr og reservedele. Så kører det for dig.